I'm Sigrid Willems. I work as Business Development Manager for Ozo AI, and today I'm here in West-Timmerlands Commune, a project in name of the ACE project. So let's imagine a person, a frail person. It can be elderly or with a disability in a home situation or in a care facility. Now imagine that this person encounters a problem. It can be a fall, a vomiting, respiration problem. How can we help these people to cover this emergency situation? We can use the distinctive sounds that we can hear, that we can use them also in a tool. Therefore, we have this box who will doing a real-time analysis of the sound and the environment, and then our AI model will detect automatically the sound and the distress situation. So it helps the caregiver to manage the organization and also a lot of peace of mind for the resident, the caregivers and the family, of course. Jeg hedder Laura, og jeg arbejder på Højgården oppe i demensafsnittet. Og Højgården er et plejecenter. Vi på Højgården har været en del af EU-projektet ACE, hvor vi har testet den her teknologi. Vi har testet Orico, eller det tidligere Ozo AI, her på Højgården. Den her teknologi er også kaldet det lyttende øre, og det fungerer ved, at der sidder en lille AI-boks inde på beboernes stuer. Den opfanger lyd, så hvis der er usædvanlig aktivitet eller fald, opkast, alt sådan noget, så giver den alarm på vores telefoner, så vi hurtigt kan reagere. Det har givet både os som medarbejdere og de pårørende og beboerne tryghed i det, at vi hurtigt kan reagere, hvis der sker noget. Vi har syntes på afdelingen, at det har været rigtig dejligt, fordi vi har en større tryghed. Selvfølgelig erstatter den ikke de her tilsyn, men samtidig ved man, hvis der fx er en, der har epilepsi. Vi ved, at den giver os alarm, hvis der sker noget inden for stuen af. Noget af det gode ved den her boks, det er også, at den tilpasser sig den enkelte borger. Så det vil sige, at den kan tilpasse sig adfærdsmønstre, og den kan give lyd, hvis der sker noget usædvanligt. Og så er det også vigtigt at sige, at den ikke gemmer de her optagelser. Og når man er 2 i rummet, så stopper den med at optage. Så man kan være helt tryg ved det.